Fordelen ved en høj FOC, det er jo, at så er det jo omtrent lige meget, hvad man sætter ud på spidsen her. Fordi forestil jer en sten med en snor i. Hvis man kaster den sten, hvor meget magt har snoren så? Ingenting. Så jo mere magt man sørger for at have ude i spidsen her, jo mindre magt får bagenden af pilen. Og den her, jeg bruger til traditionel her, den har FOC her omkring. Det er 25%. Og det er det, vi skal snakke om. Samt broadhead. Så fik vi overstået morgenkaffen. Så er vi tilbage. I en tidligere film, der snakkede jeg noget om FOC, Front of Center. Og vi får jo en del hjælp af Front of Center, hvis det er sådan, at vi har en høj FOC med hensyn til at skyde med broadhead. Fordi at jo mere magt der er i fronten af pilen, jo mindre magt for bagenden af pilen. Så, og den her, det var jo den på den anden film, der var omkring 18% på. Til den traditionelle, der har jeg 25% FOC. Og det er jo selvfølgelig fordi, der kører jeg med nogle meget længere spidser og sådan noget, så der gælder det virkelig om at have noget vægt i fronten. Men selvfølgelig skal buen tunes alligevel. Fordi man kan jo ikke bare lade være med det, og så tro, at altså vægten i spidsen, det er nok til det hele. Nej, den skal selvfølgelig tunes. Og I har sikkert hørt om noget, der hedder papirstest. Og det er en papirstest, det er en god ting. Ingen tvivl om det. Og det handler om, at man sætter papir op, og så skyder man igennem papir. Og så kan man så aflæse på papir, hvordan pilen den har forladt buen, altså det hul der bliver i papir, om pilen den trækker til den ene side eller den anden side, eller opad eller nedad. Og så kan man så justere på buens, så kan man så justere på nokpunktet eller pilehylden, indtil at man har et perfekt papirstest. Og det kan I jo læse om i lærebog i buejagt, sammen. De kan også se en masse film her på YouTube omkring papirstest. Og hvis man har en god papirstest, så er ingen tvivl om, så har man også en pil, der flyver godt. Men altså, der er så bare lige det ved, fordi at, og det har jeg altså prøvet selv. Jeg er sikker på, at nogle af jer også har prøvet. Altså, specielt nogle af de ældre i fag her. I har prøvet det også. I har brugt en hel dag på at nørde med det der, og så har I simpelthen fået en papirstest, der siger spar 2. Og så, når I så skal skyde med ham her, så viser sig, at så flyver den alligevel 5 cm til den ene side. Eller alligevel 5 cm højere end ens træningspil. Hvad gør man så? Så går man ind på YouTube, og så finder man ud af, hvordan man broadhead-tuner sin bue. Og det er meget simpelt, fordi at, hvis nu den her spids her, den pil her, den sidder 5 cm til den ene side, jamen altså, så flytter vi pilehylden
en lille bitte smule til den anden side. Og det bliver man så ved med, indtil den her, den sidder sammen med de andre. Men det er bare træls, fordi nu har du lige brugt en hel dag på at lave en perfekt papirstest. Og så når du så har flyttet på pilehylden, så passer den ikke længere. Så derfor så gør jeg noget andet. Jeg foretrækker en barskaft frem for en papirstest, fordi at barskaften, der går man direkte over til sagen, fordi der hvor den sidder, det er også der broadheaden sidder. Og hvis den her den sidder en lille smule til højre, så flytter man pilehylden en lille smule til venstre og omvendt. Og det bliver man ved med, indtil at barskaften den sidder der hvor de andre sidder. Og når man så har fået det til at passe, jamen så kan man i ro og mag sætte sin trebladede jagtspids på. Og så sidder den sammen med. Men lad os prøve at kigge på. Og der kan man så sige, at jo mere FOC man har, jo mere hjælp får man også her. Jo nemmere slipper man omkring ved. Og jo mindre faner kan man også sætte på. Så lad os se, hvad den siger. Jeg har 18 meter her. Og jeg foretrækker jo, at når man skal lave noget, der har noget som helst at gøre med at tune, så skal man jo være på en komfortabel afstand. Fordi at, altså hvis man vrider i hånden, eller rykker skuddet af, altså man kan se med det samme. Og så er det jo ikke sikkert, at det har noget at gøre med tuningen at gøre. Altså så kan det være, at det er en selv. Og man skal huske på, at ens tuning, den er aldrig bedre, end man selv er. Så altså man kan stille i et væk på det her. Så derfor gælder det egentlig om, at man selv skal være i en ret god form. Og det er nok lidt tvivlsomt, om jeg er det, fordi at, jeg skyder mest med traditionelt, ikke også? Jeg kan bare ikke lade være med at have alt det her grej her, fordi det hele er jo bare fedt jo. Altså sådan er det jo. Nu ved jeg ikke lige, hvor han sad hen ham der, men nu skyder vi lige den med faner på. Og så gør vi nemlig det, vi går ned og kigger på den bagefter. Så må vi se, om jeg lige kan tage mig sammen her, fordi det skal jeg nemlig. Jeg sidder i hvert fald derhen. Nu hænger vi lige i buen her, så sådan der. Og så gør vi simpelthen lige det, vi tager kamera her, hvis det ellers kan lade sig gøre. Kom så her. Sådan der. Så er den på vej. Se på. Ja, men så kan vi så se her, at hvis vi lige kigger her, så kan vi godt se, jamen det sidder jo der, og det er, ja, okay, det er et par centimeter til højre for den anden, ikke? Men altså jeg er ikke bedre. Jeg er helt sikker på, at jeg er ikke bedre. Og, altså jeg får jo ikke en tuning her, der bliver bedre, end jeg er. Så altså det kan ikke hjælpe noget, at vi bliver ved med at skyde til i morgen. Det er jeg ikke sikker på, at de bliver bedre af. Så nu tager vi lige dem med tilbage igen. Sådan. Nu prøver vi lige at se, om vi kan montere den igen herovre. Det gik meget godt. Og vi kører. Det vi så skal nu, det er selvfølgelig, at vi tager broadheaden og så prøver, fordi at det man aldrig skal. Man skal aldrig nogensinde skyde broadheaden ned i de andre.
Altså, af skade bliver man klog, ikke også? Selvom det er fristende, når man lige står der. De er dyr nok. Nu prøver vi at se, om vi lige kan tage os sammen her. Det er jo vigtigt, når man skyder med jagtspidsen. Jeg ved ikke, om man kan se den, men som jeg ser den herfra, så sidder den jo 1 cm eller 2 cm til højre, og så måske et par centimeter lavere. Faktisk ligesom barskaften. Og der kan man så sige, at det var det, jeg startede med at sige. Sådan en der, den sidder der, hvor barskaften sidder. Sådan er det. Nu prøver vi lige at zoome ind på. Ja, det ser selvfølgelig ud til, at den sidder mere ved siden af, end den skal gøre. Men så let slipper vi ikke. For nu går vi ned og kigger på. Og vi skulle nødt her, at det bare er faneren, der snyder. Så kan man altså se, som jeg også har en fornemmelse af, at den sidder jo faktisk ret godt. Hvis man siger, at midten er der, så sidder den der. Og igen, jeg er ikke bedre. Og så noget her, det bliver aldrig bedre end det man selv er. Lige meget hvor meget man skyder. Sådan er det. Men vi tager ham lige med tilbage igen. Det koster skive det her. Sådan her. Men vi er helt vilde med at betale. Nå, men jeg håber det kan bruges til noget det her, fordi at altså jeg kunne jo godt have valgt. Altså jeg har jo ikke stillet på den her nu. Jeg kunne selvfølgelig godt have valgt og så sige, at nu stiller jeg den her skævt, sådan at jeg kunne vise jer, at nu sidder den til den ene side, og nu sidder den til den anden side, og nu flytter vi den og sådan noget, men så bliver filmen jo mega lang. Altså prøv at se, hvor lang den allerede er nu, ikke også? Så det valgte jeg så at lade være med. Men altså jeg håber, at jeg har forklaret det, så det er nemt at forstå. Og selvfølgelig så, nu ved jeg, at prøverne, de starter snart, og altså, I skal selvfølgelig ikke begynde at stille på det her. Herop til prøveren, altså det er helt sikkert, det skal I ikke. Men bagefter så skal I til bukkejagt, jo, ikke også, og når I skal det, så har I ligesom noget her, I lige kan tage med her, når I skal til at have broadheads og sådan nogle ting der. Det gode ved FOC også, hvis vi lige, den kan vi godt lige nå. Den blander vi lige ind i her. Vi hænger lige den her til. Hvis nu er, og det skal så siges, den har jeg slet ikke prøvet det her, men den lange Magnus her, 4-bladet Magnus, hvis nu jeg lige siger, okay, jeg har hørt nogen, der snakker noget om, at de store hjorte, altså nu må vi snart skyde dem og sådan noget. Det har I sikkert også hørt om. Så kan det godt være, at sådan en cut on contact spids som den her, at den er foretræk til de store. Altså jeg ved jo, de skyder både bøfler og alt muligt med dem her. Så, men altså hvis teorien her den holder, ikke også, så skal jeg bare kunne smøre den her lige ind i midten dernede også, ligesom den anden, ikke også. Det burde ikke være noget forskel på, om det er den her type, eller hvor lang den er, eller hvor kort den er, sådan noget. Det burde ikke være noget forskel. Lad os prøve at se, om det holder stik.
Altså det man kan se nu, det er, at den ser ud til at sidde lidt lavere, lige i den lave ende af midten der. Men det kan jo lige så godt være mig. Eller jeg vil faktisk sige, at det er mig. Men kan man se en? Ja, man kan godt se en lige der. Jeg prøver lige at hente den. Nej, den sad inde i midten. Den sad bare i den lave ende af midten. Men nu gør vi lige igen. Der er vist ingen tvivl om den der. Så der er ingen tvivl om, at det bliver aldrig bedre, end jeg selv er. Sådan er det. Og det er bare en vigtig ting at huske på. Fordi ellers kan man simpelthen tune sig selv et væk. Så der er ingen tvivl der. Men tak fordi I kiggede med. Og hvis I vil se noget mere om, hvordan sådan en cut on contact den penetrerer, trykker I bare herop. Hvis I vil abonnere, så er hernede det foregår. Træk slip med, og held og lykke til prøveren.